Og jeg har smidt 30 kroner til ham, Christian har smidt 50, så jeg håber, I vil sende budskabet videre og like den her video. Og hjælpe os med at fortælle, at det ikke er okay. Vi synes, det er synd for de der hjemmeløse, som har det svært, og vi håber, at I vil hjælpe os fremover. Og vi snakkede med ham i et par minutter. Han er rigtig, rigtig flink. Han har to hunde. To dejlige vamser. Ja, de er rigtig, rigtig søde. Hej.